altså da jeg landede, der var klokken lidt i 9, og der stod det ikke fly derude. Der stod Jumbo og en mere. Ja, lad os håbe det. Tak skal far have, hvor den larmer. Kommer I med noget flag på der? Bare have den rigtige. Vi skal nok have en med den. Vi skal nok have det med flag på, tror I ikke? Nej, der er flere med flag på. Den store. Den sidste med flag på, det der. Prøv at se, om han vinker. Jeg kan garanteret godt se ham. Der kommer den første med flag på. Jeg kan garanteret godt se, at han vinker derinde. Okay. Så må det være de Yes, to, du ikke? ser, han sidder deroppe og bare sidder. Helt hjemme mod os. Ja, kan du se ham? Ja. Det er totalt fjert. Oh gosh. Du så, fik ham? Ja, fik du der begge to. Wow. Så skulle vi have haft hele internt, vel? Ja, det skulle faktisk, ja. Korsmanden, så kommer der her stadigvæk. Så kommer Helsingør Turist. Turistfarver og en hel masse andet med blink og blå lys og alt muligt, du. Det er for vildt, som Ambulancer, og jeg ved ikke hvad, der kører med. For just in case, ja. Der Jeg holdt, synes, det er godt, der de holdt beskytter ham. 6 Tænk, vogne hvis der med. skete. Og der kommer endnu en ambulance. Ej, er det ikke lidt lettere overdrevet? Eller? Ja, altså. Livet er farligt, du må lade være med at stå ud af sengen om morgenen, så. Og der kommer endnu 25 politibetjente. Hernede